Paragraf 15 i færdselsloven. Kørende skal under hensyntagen til anden færdsel og forholdene i øvrigt holde så langt til højre som muligt. Har vejen mere end én vognbane, især på motorvejen, må du ikke bare blive i den vognbane, du bedst kan lide. Det sinker trafikken og kan skabe farlige situationer. En god huskeregel er, kan du, så skal du trække ind til højre. På motorvejen bruges venstre vognbane som udgangspunkt kun til overhaling eller trafikafvikling. Går det lidt for langsomt foran dig, må du gerne trække ud i den midterste eller venstre vognbane. Men husk at trække ind til højre igen, så snart det er muligt og sikkert. Et godt råd er, vær forudseende og hold til højre, når du kan. Prøv lige. Kan du, så skal du. Nemt, ikke?